Mikko Albornoz. Det blev endnu en rigtig god og rigtig stor sejr her i Nørreskoven til aften mod Næstved Boldklub. Hvordan føles det lige nu? Det kändes fantastiskt med at have supporter på stadion, som hjælper os fremad. Og om jeg skal være helt ærlig, så gør vi faktisk ikke en bra første halvlek, men vi har kvaliteten og er koncentrerade i sista passningen og framför mål, vilket gör att vi leder med 4-0. Du adresserer selv den her første halvleg, hvor du siger, at der var nogle ting, som ikke fungerede. Trods det, så går vi til pause med en 4-0, hvor du selv er involveret i alle fire mål, så vidt jeg ved. Og der var nærmest ikke den kampafgørende situation, som du ikke var en del af. Hvorfor blev det sådan, tror du? Jeg ved faktisk ikke. Jeg havde en bra känsla i dag. Jeg er i god form. Jeg hittar tilbage til min form, som jeg havde for nogle år siden. Jeg trives veldig bra i Vejle. Folket er fantastisk her i staden og klubben er fantastisk og jeg tror enkelt at jeg mår bra og når jeg mår bra så får jeg ut det bedste av min fotboll. Og her til sidst så må vi snakke om kulissen her til aften. Det blev endnu en kamp her på Vejle Stadion med over 4.000 tilskuere en onsdag aften. Var det her den perfekte optakt til lørdagens kamp imod Sønderjyske, tror du? Ja, vi kan inte önska mer 6-0. Jag tror våra fans är glada och vi är glada med resultatet. Men vi vet fortfarande att det är en lång säsong, en tuff kamp på lördag. Och vi hoppas att vi kan komma ännu mer folk på lördag och stötta fram oss. För vi behöver fansen som lyfter fram oss för att vi kan göra en god kamp.